Nu er det ikke den berømte elevrådsformand, der kommer der. Jeg er så stolt af dig, skat. Hej, Lucia. Oh, Oscar. Velkommen, hans kongelige mayonnaise. Oh, jeg beder dem virkelig undskylde deres mayonnaise. Deres næse. Nej, nej. Stormens øje er julens hjerte. Taget stormens øje. Jeg har den ikke. Det er Ramos, du er nødt til at hjælpe os. Oscar er uskyldig. Jeg synes bare, jeg så noget. Gråbrødrene. Mørkets og lidelsens tilbed. Vi har ikke ret meget tid. Hvis gråbrødrene har krystallen, så vil de gøre alt for at ødelægge det. Oscar og Lucia er stukket af med krystallen. I ved, hvad I skal gøre. Find og få krystallen tilbage. Glædelig jul! Kæft, Ulrik! Vi har brug for hjælp. Måske min far kan hjælpe. Din far? Farfar? Kom så, hvad venter vi på? Det er de to slotvalpe. Axel, hvad er det? Lucia! Oscar! Der er 4 dage til jul. Du har bragt jul i far. Lucia, hvad laver du? Julen handler ikke om den der. Eller gaver. Den handler om at være der for hinanden. Min bedste ven. Ah!